Så er jeg ved et ganske almindeligt sommerhus, hvor nogen har undret sig lidt over, at der er så mange mus. Fordi der ligger så mange muselorte, siger de, på deres trappe. Der ligger rigtig mange. Og lad mig straks afsløre, at det absolut ikke er mus, men flagermus, som bor her. Og stinker, så man tror, man er ankommet i zoologisk have. Går blandt kamelerne, men sådan lugter flagermus desværre. Og her er det også ekstremt indendørs. Der er simpelthen sundhedsfare for at gå herinde. Deres ekskrementer og tis smitter, blandt andet med rabies. Her har vi så de små unger, som der har fået forvildet sig ud. Rigtig dårlig lugt her. Og her, altså bagsiden af gavlen indendørs. Ingen tvivl om, det ikke er mus. Jeg tror ikke, det kan høres her, men det piper og skrætter. Flagermus aktiv. Inden længe er ungerne klar til at komme med ud og flyve. Men her kan kun anbefales, at huset bliver lukket ned, indtil der kan foretages noget nærmere omkring de her flagermus i fordrivelsen. Det var så bare et lille klip fra min dagligdag.